Hej, jeg er Rebecca fra Skobox. Jeg vil fortælle dig om denne pump fra Billy Bee. Her ser vi en klassisk pump med stilethæl og et lille plateau under forfoden. Plateauet gør, at den er lidt nemmere at gå på, lidt blødere for forfoden. Plus det er det samme som at skære lidt af hælen, så den føles altså ikke så høj, når man går i den. Pumpen her spidser lidt ud i snuden, sidder rigtig flot rundt i udskæringen, sådan lige for at dække alle tæerne, men sidder godt til, så vær lige opmærksom på det. Det er rent skin det hele, sort glasskin udvendigt og skin indvendigt. Bill B har altid lige en lille antislip indlagt her i hælen, lavet i gummi, så den ikke slubrer, når man går. Super fin pump og smart til det hele. Har du lyst til at vide mere om dem, så spørg mig eller kig forbi.